optager du? Skambillede. Se, nu kan du se dine ting, den er gået ned. Nu betyder det, du optager. Du lærer ikke også, fordi du optager. Væk. Kan du ikke lige gå hen og tage lyset? Man kan ikke se mig. Sorry. Badi-bu-ba-bu. Hvad er det deroppe? Det er din FPS. Ja. Ja, det er når du optager. Det er din FPS til din optagelse. Fordi du er på vej ind. 1. Og det betyder, at du er inde. Så nu er du så nok regne med, at det kommer til at lagre meget. Er det slemt? Ikke så meget, som jeg regner med. Hallo? Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Ape Deagle. Du er det svin. Ej, du lort. Nej, du lort. Nej, den er ikke god. Og jeg har fået min egen kniv. Ja, sut. Du kan også åbenbart B-hop. Og det er B-hop script. Ja, han er B-hop script. Han er aimbot og... Hvad har du en Acer Predator baggrund? Hvorfor ikke? Hvorfor har du en Acer Predator baggrund? Hvorfor ikke? Fordi det er en Acer Predator, jeg bruger. Det er det overhovedet ikke. Jo. Det er det ikke. Jo. Det var sådan Fujitsu eller hvad fanden den hedder. Altså, jeg bruger en Acer Predator, hvis I er i tvivl, hvilken computer jeg bruger. Jeg bruger en Fujitsu, sådan en skolecomputer. Jeg vil også nok regne med, at det kommer til at lagge i selve videoen, så... Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself so fresh and you be lonely. Sukkerblit. Soon I was 30 years old, my mama told me, hobo. Du er god til at spille med. My mama told me, hobo. Du har ikke engang fået et eneste headshot endnu. Jo, jeg har. Hvor mange? 2? 3. Nej, ej. Headshot. Det er din første headshot. Altså er du bare sprayet resten. Det er min 4. Ja, det er en AFK kill. Jeg fik knife kill! Sygt. Jeg er god. Skal vi lige stoppe teste en ting her, og se hvordan det er gået med recording ting her. Sukkerblit.